Der spiller vi. Ja. CSGO! Episode 2. Ja. Au. Døj. Vi starter ud med næsten at dø. Ja. Og undskyld, hvis der er nogen, der ringer til mig. Det er sådan en team deathmatch det her, så vi skal bare rundt og dræbe. Det er ikke det samme ligesom sidste gang, så... Men jeg tænker, vi tager ligesom sidste gang efter næste runde, der tager vi ligesom sidste gang, fordi det her det er bare sådan noget kedeligt noget. Ja. Så der lukker vi lige hurtigt. Når jeg finder bot-fin igen, så dræber. Nej, det var bot-tøj. Hey. Jeg er lige ved at dø. Jeg overlevede. Headshot! Jeg har faktisk overlevet i lang tid nu. Det er sådan, jeg er døde der. Det er fordi, det er nok fordi, jeg blev omringet. Eller det var. Okay, ja, det tager vi sgu en AK. Det har jeg allerede. Ja, jamen, så får du point for det. For at dræbe nogen med den. Jeg har en point faktisk for at dræbe dem. Og OB, hvor hen? Hvilken plads ligger du på? Jamen, jeg er anden sidste. Det er fordi, jeg har taget lige stille. Jeg går bare rundt og kigger på min våben. Sådan. Wow. Jeg er ikke død endnu. Bare sådan helt overrasket. Wow, jeg er ikke død endnu. Tillykke. Jeg er stadigvæk ikke død endnu. Det var ved med det. Min mand. Nu har jeg fået shot. Jeg klarer det fucking godt. Run! 16 points! Jeg begynder sådan lige så stille at komme opad. OB, jeg fandt dig. Jeg er bagved dig. Nej. Jeg er faktisk ikke død endnu. OB bagved. Var det vist. Fuck, man. Hvordan overlevede jeg alt det der sygt? Ja, OB, jeg har skudt shotgun. Tog du lige mit kill? Ja, au. Ej, nu går du væk fra mig. Du kan ikke bare tage en andens kill. Det er ikke særlig sødt, mand. Okay, ham der, han står bare der. Der er bare en, der står og glor. Nej, ham der, han sniper, han stod bare der. Og det var ham, der dræbte mig. Jeg har lige dræbt ham igen. Og så tager du bare mit kill. Ja, nu står vi jo lige. Du skal stjæle mit kill, hva'? Jeg var op der på 234. Fuck ham der. Han var sgu irriterende. Han var irriterende, så han skulle aflives. Ja. Hvis de er irriterende for os, så dør, så... Men du skal aflives. Og det skal du også. Så jeg skal aflives, og jeg har 13 liv. Jeg synes virkelig, det er sødt det der. Jeg synes faktisk bare, at du skal aflives. Ja da, jeg har fået AVP.
Kom lige så ved siden af. Ja, det er jo det, man ikke skal gøre, hvis man er penge. Kan jeg bare love. Ja. Terroristerne vandt, og jeg kom på først. Vil du komme på tredje? Tillykke. Fedt nok, jeg nåede det. Næsten. Skal vi så tage noget andet end Team Deathmatch? Nej. Dus 2. Ja, jeg tænker også dus. Nå, lad os lægge nogen. Jeg siger dus 2. Jeg siger dus, fordi det er det, man siger. Det er det, det hedder. Og man så lyder så... Det er faktisk sjovt, fordi vi har faktisk en med i baggrunden. Ja. Skal jeg sige noget nu? Så har jeg lige sagt noget. Ja, nu holder det bare munden igen. Det tog 1000 år. Ja. Shh. Så er man dog flink. Engel. Men ja, jeg skal først igen, det går. Det tager faktisk lidt lang tid. Amen. Er du snart kommet ind på serveren? Jamen min der tog åbenbart lidt lang tid. Så nok en lang tid. Henter serveroplysninger. Sender kontakt. Er du inde? Jeg går. Hvad skal vi gå? Jeg går CT. Det var ikke mig. Jeg starter bare med at ud og være på første. Jeg tror at det var vores team. Amen. Det er sgu ikke fair. Jeg er bare sådan sindssygt galen. Der bare kommer der. Jeg skød en høne. Opel, du er egentlig mega god. Ja, jeg klarer det meget godt lige nu. Okay, der døde jeg så også lige med vilje. Ikke godt.
klarer det sgu. Brystkast. Du ligger på første gang. Første gang. Mm. Wow, det er ondt sagt, det her. Som om jeg ikke har lagt første gang og andre gange. Det har du det ikke imens vi har spillet sammen. Nej, nu har vi så heller ikke spillet så meget sammen. Jeg kunne ikke ramme min kring, det var fandme bil. Jeg ved fandme ikke, hvad der sker for mig lige nu. Og hvis nogen af jer spørger derude, så har jeg ikke hack. Han er bare god. Jeg kan bare finde ud af det at spille. I forhold til nogle andre. Ej, okay. Det var fandme. Hvis jeg kunne skyde, så gad jeg headshot dig lige nu. Jamen det var, jeg havde faktisk så tænkt, at du skulle se, eller T. Fan. Den Hvad bør fanden har du med kende? ja, den bør sgu selv om. Jeg skubber med benet. Okay, jeg er så også pisket lidt. Du tager den vej, hvis det. Og fucking fik dobbelt kill. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tror altså lige, jeg tager og vinder den her runde. Jeg klarer det sgu meget godt. Er jeg overhovedet død en gang, eller hvad? Nej. Nu lige se. Jeg har så taget Det- flere nej. guns. Jeg har taget flere guns. Så jeg har fået nye. Så du har fået mere liv. Ja. Good one. I think all of mine. Oh. Very good shot. Good one. Whoa, that was double kill. Let's go to shotgun. Der var en fucking dude, der stod i vejen. Men så var det mig, der fik killed. Jeg er så også skidt ordentligt til det her film. Okay, på nær hvis jeg lige spiller meget MVP. Så ser vi lige. Han gjorde sådan, at det var sgu dumt gjort. Han burde jo have gemt sig bag mur og vente til, jeg skulle lade. Okay, der døde jeg. For første gang. Bossen tog mit kill. Det var bot dick.
Så er vi sgu tilbage til M4. Perfekt. Tak, Jim. Ja, det var mit killdæk. Very good shot. Knife kill igen? What? Nice shot. Kill igen. Nu er tilbage. Du var på 451, og jeg er på... Nu skal... han hopper og så... Nej, du fik... Det var mit kill, det der. Jeg stod og skød ham ikke lang tid, så kommer du... Død. Du kan faktisk stille om det. For at vinde. Bam, OB! Wow. Der var så meget et team kill. Selvom der står kun, at du dræbte ham. Der var lige en pistol. Lol, jeg kan også dræbe med pistol. Ja, det er nemmere. Okay, ikke lige helt med digger, men... Ja, det tænker jeg nok heller ikke lige, men... Hvis P, den... Help, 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 help! Jeg tror ikke engang tak. Wow, what? Og kills. Jeg fik begge kills der. Hvordan døde du? Jeg havde kun 22 liv. Jeg kan lide, du kan komme op på 1000. Du kan komme op på meget bare til ham. Der er en efter mig. Yeah, jeg har den dårligste computer. 548. Var det det, eller? Jo. Mm. Ja, men er det her, vi skal begynde at slutte? Nej. Nå, vi tager en mere. Er vi mod hinanden den her gang? Ja, og det er den der. Håbhas. Det er i orden. Lækker der. Og bare der, man får et kæmpe lag spike hele tiden. Og man kommer lige... Det er det bedste, at jeg har den dårligste computer også to. Ja, det, og det er det. Lag. Jeg havde lidt lag. Og alligevel vinder jeg med 1548. Nå, nu er vi i gang med at tænke, så nu får vi lige lov til at høre ham der sidder og spiller et andet spil. Jeg sidder ikke og spiller lige nu, jeg sidder og kigger på Steam. Nå. Men ja, jeg sidder og spiller Minecraft. Ja. Er der noget, du har at sige til seerne? Hvad bruger jeres liv til? Du bruger det der på at se YouTube. Ja, jeg har heller ikke sagt, at jeg heller ikke har noget liv. Det har du heller ikke. Det er præcis. Hvem har et liv? Jeg vil bare spørge, hvad bruger jeres til? Spil. God point. Spil. God point. Slik. Drik sodavand. Ha' en god tid med sin familie nu, når de er der. Spis chips, drik sodavand, spis slik, spil computer. Og hygge sig med sin familie. Det er noget rent spændende at bare hygge sig med en familie. Nå, Tom, nu må du godt holde din mund igen, ikke? Ja.
Du må have din mund i 10 minutter og 30 sekunder. Det kunne være dejligt. Ja, også. Eller skal vi sige 20 minutter? Skal vi ikke sige 20? Jo. Jeg gider faktisk ikke køre på ham. Nå. Jeg er klar. Oh yeah, let's do this. Godt. Du var ikke engang spawnet endnu. Jeg stod foran dig og ventede til du spawnede. First kill. Whee! Vores team fører. Jeg synes det er fair at du har fået John. Okay, jeg skal lige have dræbt din teammate Gabe. Han er den eneste der kan finde ud af at få et kill åbenbart. Kan du ikke få nogle kills eller hvad? Jeg kan ikke finde nogen. Nej, men det kan jeg helt vildt heller ikke. Det er sådan et mega stort map. Jeg løber rundt og tænker, ja, nej, det var der så ikke. Men der er nok en her så. Jamen der var en der i hvert fald. Jamen ej, jeg kan jo ikke finde nogen. Så går jeg tilbage igen. I do not give a shit. Der var John. Jeg så en lige død, men jeg kan ikke finde ham, der dræbte ham. Altså, jeg har fundet nogen, jeg kan også se blod. Så det betyder, der er nogen her. Og så skal jeg fucking forbi den. Det er fandme irriterende. Man skyder med shotgun. Og så skal man fandme forbi den, og så dræber han. Det er jo nederen. Vellykket mission. Og alligevel mislykket. Ja. Vellykket, så mislykket. LOL, botsene har mere end os. Det er fandme pinligt. Ej, ikke lige. Snart så siger jeg bare... Så hvis jeg kunne finde nogen, skal jeg finde. Der var Gabe, i hvert fald. Gabe. Au. Der var Chad. Der var en AVP. Det var Gabe. Det var det, jeg sagde. Jeg skulle bare lige finde nogen. Der var Chad igen. Den død. Der var Gabe igen. Jeg dør hele tiden, det er fandme irriterende. Der var Gabe igen. Hvordan fuck døde jeg ikke? Ja, det tænker jeg også lige. Jeg blev flere gange over lige på hovedet. Altså Men lige i panden. Ved mig, der mistede næsten ikke noget liv stadigvæk. Var der lag eller sådan noget? Nej. Det var der måske. Hvad der var lag på serveren, men bare server lag. Endelig fik jeg hen over den. Det ved jeg ikke, men... Og selvfølgelig 15 liv. John. Okay. Jeg går lige have 34. Okay,
Okay, jeg kan se, der er i hvert fald nogen hernede. Nu skal jeg sgu lige ned og tjekke ud. Det første kill jeg fik, det var dig, hvor du var lige spawnet. Og slet ikke, jeg var ikke engang spawnet. Altså, jeg sagde jo, jeg ville flække nogen, hvis jeg fandt. Er der nogen heroppe? Bot, er der nogen heroppe? Bot! En lille bot. Jeg er på den tredje sidste pladsen. Jeg er på første. Men min bot, han er faktisk ved at overhælde mig. Jeg løber bare sådan rundt og tænker, er der ikke snart nogen? Kommer der ikke nogen? Seriøst? Hvis du kommer nu foran, og du har pisset lidt. Det er bare det. Nej, ja, jeg stod lige bag dig. Oh my god. Hvorfor? Ah, OB, knife-krig. OB, når vi finder en anden, så skal vi lave knife-krig. okay. Jeg... Hov, det var der. Ej, undskyld. OB, hallo, før du nærmest begynder at skyde ham, så kig på navnet. Det er mig, der har. For en død du ikke. Det ved jeg ikke. Hvor meget liv har du? Det ved jeg ikke. Jeg er lige død. Så det er jo ikke, det er ikke umuligt at dræbe mig. Jeg har ikke gjort noget. Helt sygt, jeg overlever bare. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg survivor lort. Jeg gider ikke knife-krig igen. Vi tager pistolkrig så. Jeg er hen ved det samme sted igen. Det er også. Det er mig, der har. Ja, jeg sagde pistolkrig. Au. Ej, du var færdig en, der blev... Ja, det var min anden bot. Jeg tilkaldte ham. Fuck dig. Ah. Du ved godt, at jeg prøver at flygte dig. Jamen, jeg har også 31 liv tilbage. Det er mig, der kunne gå rundt med Deagle. Jeg er lige død en af Adam. Bagved dig, det er mig. Nej, skydekrig. Okay, det er nærmest umuligt at skyde dig. Er det? Ja. Jeg skød præcis på hovedet, og du døde ikke. Det er som om, at du har flere tusinder liv, og så... Ja, der står kun 100 ved mig. Det kan være, det er en bug. Lægger din computer? Nej. Det kan smutte. Jamen, skal jeg så bare gøre... Okay, jeg går bare... Se. Gunfri. Nej, gunfri. Se. Okay, så faktisk det næste mål, Mads skal skyde dig, det er faktisk headshot. Det bliver fandme svært, hvis jeg løber rundt. Fuck, folk, det kommer til at blive svært, OB. Du kommer til at få
Master kill. Det er nok derfor, du har 355. Allerede? Ja. Lol, vidste jeg ikke engang. Nico! Headshot! Nico! Jeg er slet ikke blevet der til at rykke. Er du gået over på mit hold? Måske. Hvis du ser en, der dræber en ku, så måske. Der er i hvert fald en, der står her til partyet med balloner. Jeg kan springe. Yay! Jeg vandt! Okay, er det det? For den her gang, så tager vi bare. Jeg tror, vi ses. Vi ses her på sådan. Vi ses. Nej, før vi stopper, skal jeg lige fortælle en hemmelighed. Jeg havde godt mode til. Altså, du kunne ikke dræbe mig, du kunne ikke skade mig. Jeg har altså et cheat til. Hvordan gjorde det? Console. Okay. Nå, Vi ses her på. Og vi siger hej hej.